Hej internet. Denne gang skal vi også kigge på en HTML5 ting, nemlig Canvas. Så lad os starte med at kigge på min HTML5 testside. Min er måske så meget sagt, for det er ikke mig, der har lavet den. Men vi kan kigge her, at vi har det her et Canvas 2D graphic. Yes. Og det har vi brug for, for at kunne lave denne video. Der ligger masser af andre ting i 2D graphic, som vi ikke kommer til at kigge på i dag. Og hvis du virkelig synes, det her det er sjovt og spændende, og du vil måske lave spil på din webside, så var WebGL og WebGL 2 rigtig spændende at kigge på, fordi der har du 3D-grafik. Men bare for lige at komme i gang på den simplest mulige måde, så er det altså Canvas 2D, jeg kigger på i dag. Så lad os få lukket den der ned. Sådan. Vi har igen vores fuldstændig tomme projekt. Der var det. Og jeg kopierer lige Canvas'en ind. Bare så vi har den på. Vi kan godt kigge på projektet igen. Ingen ændring overhovedet. Så canvasen, den minder en lidt om her. Ligesom jeg har deklareret et billede. Jeg kaldte den My Canvas, bare for at lyde lidt fancy. Den kunne hedde andre ting, og du kan sagtens have flere canvaser på din webside. Så har jeg sagt den til at være 500x300 pixels. Og så har jeg faktisk ikke gjort mere. Vi har tom script her. Og noget af det her, det bliver bare mig, der kopierer lidt kode ind, og så fortæller jeg lidt om det, og så prøver vi nogle ting af, mens vi snakker om det. Og det er egentlig bare for, at jeg ikke tror, at I synes, det er helt vildt fedt at se mig kode noget, der er forkert. Men først skal vi have det initialiseret, så vi har noget, vi kan bruge. Sådan der. Gør det lige kønt. Så den her, det er en helt almindelig get element by, så jeg får mit C som mit canvas. Og inde i mit canvas, der skal jeg have en kontekst. Og herinde har jeg skrevet en 2D, og det kan vi godt huske fra HTML5 siden, at jeg vil lave noget i 2D. Men der var også den, der hed WebGL og WebGL2. Så hvis du vil lege med noget andet end 2D'en, så er det her, du skal ind og skrive WebGL eller WebGL2. Og hvis du gør det, så duer internet i min demo, fordi at det er alt sammen beregnet på 2D'en. Men WebGL'en, det er en måde via din webside at kunne programmere dit grafikkort på, så du får en høj ydelse af den vej. Så gør vi sådan her. Det er et simpelt koordinatsystem det her. Så vi flytter vores cursor til 300,100. Øverste venstre hjørne, det er 0. Og nederste højre hjørne, det er i vores tilfælde 500,300. Så jeg har i hvert fald flyttet til en koordinat. Og så har jeg sat line to til en anden koordinat. Så lad os se, hvad der sker. Ingenting. Det var lidt med vilje, for det her det er faktisk ikke nok. Vi er også nødt til at sige, nu har vi fortalt alt, hvad du skal tegne, så tegn. Og det ene, vi gør her, og en høflig, det er at sige begin path. Sådan. Sådan er. Så den høflige, det er at sige begin path. Nogle gange er det også nødvendigt, men vi starter lige med det her, ved at sige begin path. Flyt dig ind til det her punkt og tegn en linje frem til det her punkt. Og nu skal du tegne den, så stroke, det betyder egentlig do it. Det betyder også, at du kan lave rigtig mange move to, line to og alt muligt andet sjovt. Det bliver først tegnet på stroke. Og lad os lige hoppe til siden. Sådan. En linje! Den er sort, fordi det er default farven. Vi kan lige gå over i mit lille eksempel, så kan vi tegne lidt mere her. Sådan. Så man kan altså også sige, tegn med linje tykkelse 5. Og her der siger jeg, flyt dig til punkt 300,100. Og så tegn disse fire linjer, så fra et koordinat til den næste, til den næste, til den næste, og så tegn det. Dette bliver så en firkant. Vi kan naturligvis tegne mere, så lad os lige vise over her. Igen siger jeg, begin path, og nu skal du tegne tyndt, og så har jeg sat nogle nye koordinater ind. Så vi kan tage en firkant inden i vores firkant. Det er super godt. Så det er sådan move to og line to virker. Vi kan også tegne fyldte firkanter. Eller fyldte rektangler. Så lad os lige vise den her. Der har jeg også lige noget kode, vi kan kopiere ind. Sådan der.
Vi definerer en fill style med farver, ligesom vi er vant til, altså efter RGB-værdierne, hexadecimal RGB-værdierne. Her der siger vi så, gå ind på de her koordinater, så start i koordinat 10,20 og tegn en kasse, der er 30x30. Så det er altså ikke slutkoordinater, det er størrelse. Og så tegn. Der, den bliver grøn. Det er det der med, der er ingen rød, der er fuld knald på grøn, og der er ingen blå. Så vi kan også sige FF, så er der både rød og grøn sammen. Hvad farve med rød og grøn bliver, når man blander sammen? Det bliver gul. Sådan der. Sidst vil jeg gerne lige vise også, at man kan tegne. I det her tilfælde har jeg valgt en hund. Så hvis jeg nu går herop, så kan jeg definere. Jeg definerer først en variabel, der hedder dogImage, som et image, et new image. Og så siger jeg, sourcen, altså kilden til dette image, det skal være dog.png. Og det kan jeg tillade mig, fordi at jeg har et billede, der hedder dog.png, der ligger i samme folder, som JavaScript demo HTML gør. Det har ikke rigtig tegnet hunden, det der, endnu. Så det, der skal til for, at jeg kan tegne hunden, det kopierer jeg lige ind hernede. Grunden til, at hunden ikke kom på, da jeg trykkede F5, det er, at hunden skal først loade. Og det er en klassisk fejl, som jeg har gjort flere gange, når man kører med det, der hedder eventbaseret arkitektur. Så det, der sker her, det er, at jeg sætter hunden alle de der ting op, og så skynder jeg at tegne mig af alt det her, og når jeg kommer derned til, så er hunden faktisk ikke loadet. Billedet af hunden er ikke nødt at blive loadet endnu. Det tager altså lidt tid. Det tager mindre tid, end at tegne alt det her. Så den skal vi lige tænke lidt anderledes. Og det betyder, at jeg sætter lige sammen med hunden her, så sætter jeg lige en variabel her, der hedder dogLoaded. Og sætter den til at være lige med false. Og så sætter jeg her op, hvor jeg loader den. Så sætter jeg her et image. Kan I se her? Så siger jeg dogImageUnload. Det vil sige, unload, det er en metode, der bliver kaldt, når hunden er loaded færdig. Så sætter jeg lige dogLoaded til at være true. Så det er en anonym funktion, der køres samtidig med, at den er færdig med at loade hunden. Og her kan jeg lægge mit dogloading op. Sådan. For det betyder, at det der sker nu, det er, at vi opretter et image. Så siger vi, load hunden ind i det her image. Og når det er sket, så eksekverer det her. Og så fortsætter den ellers med det her dernede af. Og når den så engang har hentet hundebilledet, hvilket kan være alt fra om 0,1 sekund til om i princippet uger. Det er det selvfølgelig ikke, men det er kort tid. Så loader den hunden. Så nu har vi en hund stående dernede. Lige oven i firkanten. Lad os lige flytte den lidt. Sådan, så har vi flyttet den lidt. Det er en fin en. Jeg synes, vi skal lave en lille sjov metode, så jeg har lige taget en... Jeg tager lige og kopierer lidt. Så bær lige over med mig. Jeg synes, vi skal flytte hunden. For at vise lidt animation, så har jeg lige lavet en lille metode, mens at I har været på pause. Og det jeg egentlig bare gør, det er, at jeg siger, jeg vil gerne starte hunden her i x 390 pixels. Og så siger jeg, flyt hunden fremad. Ja. Og så har jeg den her move dog, som jeg dels kalder hernede for at sikre, om den bliver kaldt en gang. Og dernæst så sætter jeg timeout på, som vi har snakket om tidligere. Og det jeg så gør, det er, at jeg siger, at hvis den skal flytte sig fremad, så trækker jeg x fra i koordinateren, minus fra i koordinateren, så den bevæger sig til venstre. Og ellers så sætter jeg den til at bevæge sig mod højre, så på den måde kan den bevæge sig frem og tilbage og frem og tilbage, lidt ligesom hunden gør. Og så ser jeg, når den er helt til venstre, så langt jeg vil tillade, at den kommer til venstre, så skifter jeg retning ved at sige dog moved forward til at være false, det vil sige, at den skal altså tilbage. Og så sætter jeg dog x til at være lige med 11, så nu har jeg allerede hjulpet den lidt på vej. Og det samme gør jeg dernede, at jeg siger, når den er helt til højre, så langt tilbage den skal, så sætter jeg den til at move forward, og så flytter jeg den lige i den første pixel, bare for at hjælpe dem i gang. Så lad os se, hvordan det virker. Der, den bevæger sig fremad. Firkanten blev væk, og den tegner en eller anden mærkelig streg bagefter sig.
Åh, det er jo fordi, den får ikke slettet sig selv først. Den tegner jo bare, så tegner den sig selv oveni igen og igen og igen. Så den tegner grå der, hvor, eller brun der, hvor at den forreste er det bagerste, at hunden tilfældigvis er. Og jeg kan faktisk lave det endnu værre, fordi hvis jeg nu siger, sætter vi lige timeouten ned, så vi kan se det. Så den tegner oveni, oveni, oveni. Den flytter sig egentlig ikke. Den tegner bare en ny oveni, oveni, oveni. Det var ikke helt det, vi ønskede. Vi ville jo gerne have det til at se ud, som om at hunden den flyttede sig. Og det med firkanten den bliver væk, når der ikke er hund der. Det vil vi altså heller ikke. Og det kan vi gøre. Smadret nemt. Så jeg tegner lige lidt mere kode. Og så vender vi tilbage og snakker om det. Den absolut nemmeste måde at få det her til at virke på, det er ved at lave hele vores canvas om til et lille billede. Og så lige inden vi loader hunden, tegner hunden, så loader vi det her billede. Så først så tager vi, man kan næsten kalde det et snapshot af vores canvas, før vi tegner hunden. Og så smider vi det her snapshot tilbage i canvas og tegner hunden. Og tilbage i canvas og tegner hunden i en ny position. Tilbage på canvas og tegner hunden i en ny position. På den måde så kan man sige, så bliver vores snapshot af canvas, det bliver uden hunden. Og så tegner vi hunden oven i vores snapshot hele tiden. Og på den måde, så får vi canvas, som vi gerne vil have det. Vi kunne også have lavet en metode, der havde tegnet alle vores firkanter, vores streger og alt det, der er sjovt. Men jo mere der skal tegnes, desto større en tidsmæssig fordel bliver det at bruge snapshotet. Her, der tror jeg ikke, det giver en fordel, for vi tegner så lidt. Men forestil dig, at du havde tegnet en hel Ludo-spilleplade med stjerner og globusser og hundredvis af felter og farvenuancer og sådan noget. Så er det altså hurtigere at lave et snapshot og load, end det er at tegne Ludo-pladen på ny hver eneste gang, du skal lave en glidende animation af, hvordan din brik flytter sig. Så det jeg egentlig gør her, vi gennemgår hele koden samlet senere, det er der tager jeg snapshotet, og jeg siger, mit snapshot skal være af hele pladen, altså koordinaten 0,0, 500 bred og 300 høj. Så det er altså hele pladen, det samme som vi har defineret canvas herop til at være. Og det image, det kalder jeg bare i-data, altså image-data. Og så kan jeg se, at jeg loader det her. Der er hunden ikke tegnet endnu, når jeg tager mit snapshot, så det der, det er et snapshot uden hund. Og så loader jeg mit billede igen. Jeg siger simpelthen, tag det image, du havde loadet, og indsæt det i 0,0. Den ved selv, hvor bred og hvor høj den er. Så indsæt den i 0,0, og det betyder også, at du kan egentlig tage et snapshot-billede og sætte et andet sted. Du kan tage et snapshot-billede på den her måde, get image, af lille hjørne af spillepladen, og så kan du sætte det ind andre steder, hvis det er det, du har lyst til. Det kan også være en hurtig og effektiv måde at lave noget på. For eksempel, når du har tegnet en globus, så kan du tage en kopi af globussen og sætte den alle de andre steder. Men her, der bruger vi det på den dovne måde. Vi tager hele pladen og sætter ind hele pladen. Og så tegner vi hunden, og det vil sige, næste gang vi kommer til den her, når vores timeout hernede, den kalder hunden en gang til, så går den op og loader med imaget igen, hvor hunden ikke er, så der fjerner vi faktisk hunden. Og så sætter vi hunden ind i en ny position, og det ser sådan her ud. Kan I se? Og så kommer firkanten igen bagefter. Og det er fordi, vi sætter det der image ovenpå, og så tegner vi hunden bagefter, mens den bevæger sig. Frem og tilbage. Og lad os se, om vi kan gøre det mere flydende. Jeg er lidt spændt på, hvor flydende det bliver for jer derude, når nu det er via video og alt muligt. Så lad os prøve at tage 30 millisekunder per billede. Det er fint, det der. Lad os lige gøre det lidt hurtigere. Så. På min skærm, der ser det her meget flydende ud, men hvordan det bliver via YouTube og alt det, der er sjovt, det ved jeg ikke rigtigt. Men ellers, så skal I jo naturligvis prøve det selv. Få koden under neglene og få leget med det her. Så vi kan se her, at koden er der jo ikke lige så meget af. For lige at lave en refresh fra start af, så opretter vi canvas. Canvas er ligesom et tomt billede, et lærred, du kan tegne på. Vi tog fat i canvaset, og vi valgte 2D-metoden. Og der er andre metoder, I kan lære at sætte jer ind i. Så har vi loadet en hund her. Og ellers så tegnede vi en tyk firkant med en line thickness 5. Og man kan naturligvis tegne med andre farver af linjer. Og så lavede jeg en lidt mindre firkant her, og jeg lavede en rektangel med en farve på. Så tog jeg et snapshot af det hele, før jeg fik hunden på, og så satte jeg hundens koordinater op, at hunden skulle bevæge sig fremad. Og så lavede jeg en funktion til at få hunden til at bevæge sig. Og det første jeg gør, det er, at jeg loader data ind, altså hele canvas uden hund. Og så tegner jeg hunden ud fra det der image der, og ud fra en dog x, som er x-koordinaten på hunden. Så siger jeg, at hvis du må bevæge dig fremad, så skal du trække en fra hver gang metoden her bliver kaldt.
og hvis den skal bevæge sig tilbage, skal jeg lægge en til. Og her, det er så der, hvor den vender i enderne. Og så sætter jeg timeouten på, så hver 10. millisekund, altså 100 gange i sekundet, så skal den kalde hele den der funktion. Og det hele, det starter i der. Så når scriptet det løber ud, så fortsætter den altså. Hvis der er noget af det her, der virker en lille smule komplekst eller svært, så gå lige tilbage og se min gennemgang af koden. Pause og genskab den, fordi det skal ind under neglene. Og så lad dig være lidt nysgerrig. Du må også gerne bruge Google. Jeg bliver ikke ked af det, hvis du bruger viden andre steder fra end fra min video. Så når du har det her eksempel op at køre, den lille hund bevæger sig frem og tilbage, og du har den grønne firkant deroppe, og du har de to firkanter af forskellige tykkelse, prøv at skrifte farve på dem. Prøv at se, om du kan tegne en grøn tyk streg under hunden, så det ligner, at den går på noget græs for eksempel. Prøv nogle forskellige ting, så du ligesom får øvet det her lidt dybere, end jeg bare fik det gjort. Men du er nu i gang med Canvas, så hvis det er spil, du gerne vil lave, så kan du næsten hvad som helst med dit Canvas her. Det kan være Ludo, du kan lave en endnu flottere Yeti-plade, end vi kunne før med tables og knapper og alt det der sjov. Der er også button click events, det har jeg heller ikke vist i den her video, så du kan bruge din mus eller fingeren, hvis det er en tablet, inde i Canvas. Den kan godt registrere, hvor du klikker og hvor du ikke klikker og trækker og sådan nogle ting. Så der er masser af mouse events, man kan jo koble på også. Så kom i gang, få leget lidt med Canvas, få jord under neglene, eller kode ind i hjernen, om du vil. Og tak fordi du kiggede med.